Hej og velkommen til det her program. Denne gang har vi en elev her. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Sakalon. Okay. Nå, hvad så? Så hvordan går du på den der skole? Jeg er lige kommet. Er du lige kommet? Er du ny? Jeg har aldrig set mig selv spejl. Har du aldrig set det selv spejl? Der er et spejl lige der. Du der, jeg kan se dig nu. Emma? Hvad? Ja, det er dig. Er du Sakalon? Jeg tror bare vi ses. Hej hej.